Hvad sker der, shababs? Det er H2W til det B, og velkommen tilbage til en langt om længe ny video. Jeg tænker nok, Håb, hvor fuck har du været henne, shababs? Jeg har haft min vinterdepression. Jeg har gået de seneste måneder og spekuleret over, hvorfor jeg ikke har tjent en fucking eneste krone på YouTube. Og til de loyale følgere, som har set den her video, I ved, at jeg ikke har tjent en skid på nogen som helst videoer. Så jeg er nødt til at søge nye veje. Men hvad kunne det være? Only fans! Like alle ved, Fie Lausen er stinkende rig og bor i en 20-værelsesvilla et sted i Spanien, mens hun tjener penge på at blive zigget bare på kamera på hendes OnlyFans. Jeg vil gerne starte en OnlyFans, så jeg kom i tanke om, at jeg rent faktisk har nogle af Danmarks frækkeste tæer. Og til de af jer, som følger med på Instagram og TikTok, I skal desuden følge mig, hurtigt gå ind og følge nu. I ved, at jeg har skjult mine tæer længe, men det vil jeg lave om på nu. Det er på tide, at mine tæer bliver vist til offentligheden. Jeg vil gerne starte min egen OnlyFans, og det skal jeg selvfølgelig bruge en kameramand til. Men før jeg får hyret en kameramand, en professionel kameramand, så skal jeg have noget ekspertviden fra OnlyFans eksperterne dem selv. Så dem har jeg prøvet at spørge. Prøv at se med her. Åh, sker der, bror mand? Lone Wolf Daniel. Har du det godt, bror mand? Hvad hedder det? Jeg har brug for din hjælp, elskede. Jeg skal til at starte en OnlyFans. Og jeg ved, du også har været aktiv på OnlyFans. Og jeg har en tæer, som jeg gerne vil vide, om de er værdige til at være på OnlyFans, bror mand. Så vil du lige fortælle mig, ærlig snak, tror du seriøst, jeg kan lave penge på de her tæer? Bare fortæl mig det, bror. Se det her billede, jeg sender dig. What up, elskede? Jeg har lige set det billede, du har sendt, og det kommer glad og varm om hjertet, at du starter på OnlyFans. Der er masser af penge at hente. Hvad hedder det? Jeg kigger på dine fødder, og nu kender jeg branchen lidt, ikke lige på den baggrund med fødder, men de her fødder, de er i høj kurs. Jo mere behåring, jo flere dadler er der at hente. Kan du følge mig? Der sidder rigtig mange hvide, klamme, rige mennesker der hjemme i stuen, du ved, der gerne vil betale kassen for det der, så det er en sindssyg måde at hustle på i hvert fald, så 1, 2, 3, sæt i gang, elsket. Eneste jeg mangler nu, det er bare, at jeg skal have hyret en kameramand, som kan tage nogle professionelle billeder af mig og min frække tæer. Og det fandt jeg ind på Facebook-gruppen Amatørfotografer i Danmark. Jeg fandt en, som var frisk på at komme forbi og skyde nogle billeder af mig. Da han ikke vidste, det var, at han i virkeligheden skulle tage billeder af mine tæer til OnlyFans. Så ugerne de gik, og de gik, og de gik, og lige pludselig kom dagen. Så prøv at se med her, hvad der skete. Jeg har sat en stol her, så vi kan lige snakke lidt inden. Ja. Nå, ja. Hej. Hej. Jeg hedder Habib. Ja. Nå, hvad hedder det? Jeg har fandme glædet mig til i dag. Ja, det har jeg faktisk også. Fordi vi skal bare have taget nogle billeder, ja. Og jeg har været så spændt. Ja. Hvad billeder tænker du sådan? Ja, hvad billeder tænker, det er egentlig noget, jeg har gået spekuleret over. Men jeg tænkte, at vi kunne starte med at bare tage nogle billeder af mig. Ja. Altså til at starte med. Men jeg vil gerne have, at det skal være herinde. Den her sofa, jeg er ret vild med den her sofa, det er sådan, ja. Det er sådan dyr i min oldefar, og vi har arvet den fremme, ja. Den er lavet af afghansk læder. Okay. Er det ikke smart? Det er... Den er pisse dyr, så vi skal virkelig, virkelig, virkelig passe på. Ja. Men hvad hedder det, jeg tænkte bare, så kunne jeg jo måske starte med bare sådan, det var helt almindelige billeder. Ja. Nu er jeg ikke så meget styr på det der med billeder, men det hedder portræt... Portrætbilleder. Portrait eller sådan noget. Ja, portrait. Ja. Portrait, ja. Altså jeg tænker, at vi skal have nogle billeder. Hvor du føler dig hjemme, tilpas. Ja, i sofaen. Ja, i sofaen, ja. Ja. Så havde jeg sådan lidt planer om at så lave lidt, hvad kan man sige, lidt anderledes billeder. Altså sådan, der viser, hvor du kommer lidt ud over din komfortzone. Altså nogle billeder, hvor jeg tager dig i profil. Men det er, så får jeg nogle andre ting frem, for eksempel dit skæg, eller dit øjenbryn, eller et eller andet, ikke også, som giver lidt. Du kan også få min næse, men den er også stor. Ja, det var det. En god detalje. Ja. Men det er så godt, luften er gratis, ikke også? Ja. Jeg sniffer, ja. Og ikke kun luft, også det hvide. Også det hvide, ja. Så. Ja. Men jeg har også et specielt ønske, som jeg vil gerne lige ind i komfortzonen først. Men det er sådan et specielt ønske, som jeg håber på, at du har lyst, men jeg vil gerne lige ind i komfortzonen, så jeg tænker, vi kan bare starte med at tage nogle billeder nu her. Ja, det var også det. Skal vi ikke bare gå? Jo. Så stille og roligt, inden vi begynder, så tager vi bare nogle almindelige billeder. Men jeg skal selvfølgelig lige hentyde og lægge nogle stikpiller ind, til at han skal vide, at han skal snart til at tage billeder af mine tæer. Jeg tænkte, vi kunne også tage sådan nogle fjolle billeder. Ja, de skal også tage, ikke også? Er det ondt, at tage min strømpe af? Selvfølgelig er det ondt, tak. Hvad studerer du på Aarhus? Hvad jeg studerer? Ja. Jeg studerer ikke i Aarhus, jeg arbejder. Nå, okay, ja. Som, hvad hedder det, zookeeper.
Jeg tager til Randers regnskov. Okay. Og så, så passer jeg på løverne derovre. Ja. Okay. Jeg er selv en af løverne. Du er selv en af løverne? Ja, jeg er selv en af løverne. Sådan er det jo. Det er det. Så. Det er en fed lejlighed. Hvad siger du? Det er en fin studielejlighed. Ja. Altså, sådan. Skal jeg bare være som jeg er nu? Du skal bare være som du er nu. Jeg vil også gerne have sådan, hvor jeg er lidt dirty. Er det okay? Ja, ja. Det kan være, jeg skal sende det til nogle piger, du ved. Ja, det er en helvede sprolde. Ja. Må jeg snakke lidt til kameraet også, eller hvad? Du kigger bare i stedet. Altså. Hvad skal jeg lave? Og hvis du kan kontrollere mig lidt, så må du også gerne sige det. Men jeg starter bare lige med at leve mig helt ud af. Ja, kan du ikke sige til mig, giv mig et brøl. Jeg er sur. Ja. Jeg kommer efter jer alle sammen. Ja, lige hænderne lidt højere op, så jeg kan sige her. Så. Ja. Jeg er en farlig tiger. Perfekt. Jeg arbejder i Randers regnskov. Kan vi lave sådan, hvor jeg måske ligger ned sådan, altså sådan her, hvor vi får hele kroppen med, så ja. Sådan noget. Ja. Og du må gerne tage på tæerne med, det er ja. Også meget vigtigt at få tæerne med, så spreder jeg dem lige hurtigt. Ja, lige nok. Jeg knæpper det! Sådan der, hvor er vi igen? Jeg er sur lige nu. Jeg er så sur på min kæreste. Han er bare en idiot. Min kæreste, han er bare en idiot. Han er bare sådan en fjolstemmende skøre mand. Stop, før jeg går videre. Jeg har noget at sige til jer alle sammen. Jeg har jo en vinterdepression. Og hvis I gerne vil redde mig og komme glad igen, så giv mig 2.500 likes. Smid den her video et like, sådan så vi rammer 2.500, så lover jeg for, at der kommer endnu mere content. Yalla shababs, videre til videoen. Du er en stor mand. Ja, du er en stor mand. Jeg er en afghaner, men jeg bliver kaldt Jens fra Afghanistan. Gang gang, Westside. Westside! Ja, og så lige der tænder os op her. Okay, så sådan, jeg laver sådan en både gangster, men sød menneske. Westside! Nå. Ja, så skal vi have nogle billeder, hvor du ligger på sofaen. Ja. Og du har fødderne, ligesom vi gjorde før, bare hvor jeg tager hernede fra, fordi så giver det ligesom lidt mere dramatisk. Okay, det er vigtigt for at få fødderne sådan her. Ja, ja, lige her. Sådan som om jeg er sådan en dragqueen. Ja. Jeg går lige sådan, at jeg så spreder mine fødder tæer. Er det jo, at jeg spreder mine tæer? Ja, ja, du spreder dem bare. Fuck, det er løgt, det der. Er det? Ja. Lad under det! Nu er det på tide, jeg er nødt til at afsløre for ham, hvad fanden hans opgave egentlig er. Og prøv at høre med her, hvordan jeg fortalte ham det. Undskyld. Ja. Hvad hedder det? Det er fordi... Og prøv at høre, det er, det kommer til at lyde... fucking mærkeligt. Ja. Men det er fordi, at jeg... Altså, det der med min tæer og sådan noget, det er ikke bare noget, jeg gør altså for sjov. Nej. Det er fordi, at jeg... jeg sælger faktisk min tæer. Ja. Det lyder fucking mærkeligt. Jeg ved det her, det lyder mega akavet. Jeg fortjener penge på at sende billeder af mine tæer. Ja. Og jeg tænkte på, at det var også egentlig også en af grundene til, at jeg havde ikke lyst til, at jeg turde ikke sådan at skrive det til dig direkte. Nej, selvfølgelig. Men jeg tænkte på, at vi kunne måske have noget mere fokus på tæerne. Selvfølgelig kan vi det. Altså sådan, du ved, fordi at jeg tjener fucking mange. Altså jeg tjener rigtig mange. Men det er sådan nogle gamle, rige mennesker, ja, der betaler mig penge for at fucking sende billeder af mine tæer. Så jeg har med vilje endda. Jeg har ikke klippet de her negle på venstre fod i over en måned. Nej. Og så den her har jeg lige klippet til helt frisk. Ja. Så jeg tænkte, vi kunne få se nogle portrætbilleder af mine fucking tæer. Fordi jeg har også nogle, du ved, jeg har sådan noget hår her. Ja, ja, ja. Også det skal vi lige have med. Jamen, ved du hvad? Hvis du lægger dig op igen, og så lægger fødderne sådan der. Ja, lige nok. Det kan de også godt lide, de der med, det er fint. Altså, prøv at jeg skal bare have en skajs. Ja. Det er jo fuldstændig ligegyldigt her. Det er jo ikke. Hvor sådan her. Hvor sådan her. Ja. Som sådan en queen. Ja. Bare sørg for, at man ikke kan se mine detaljer, altså hvem jeg er. Det kan du ikke. Kom du andre til.
Bare pas på med ikke at få min numse for meget med det. Ja, så meget grænseoverskridt der er her. Nej, det er lige for fundet. Og så lige en mere. Ja. Din sexy boy! Bad bitch! Hva? Skal jeg kvæle dig eller hvad? Din store tog. Din slemme store tog. Ja. Du får en flad. Du får en flad. Nå, du er ikke til gang. Du får en flad. Hva? Bad boys, bad boys. What you gonna do? Wow. Det er lige før, prøv at høre. Det er lige før, jeg begynder at tænde på min egen tær. Du vil lave et eller andet, hvor du sådan siger. Ja. Lort, konsorterer, konsorterer. Jeg skal lige få mig den fedeste position. Det arbejder den igen. Fordi ja, det giver sådan et eller andet, hvad kan man sige, at de er hævet over kroppen. Altså, så er det ikke sådan, at man gemmer væk, så er det sådan noget, du viser, du er stolt af. Ej, det er godt det der. Vis mig din tæer. Ah, min tæer! Min tæer! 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 Kom så i alle mænd, der gerne vil, alle jer, der gerne vil betale for min tæer. Se dem! Se min tæer! Rah! Rah! Min tæer! Jeg har klippet mine negle. Der er alt for meget hår på dem. De klamme, ulækre tæer. Fedt. Tæer. Fedt. Super. Det der. Må jeg se? Okay, sådan. Ja. Var det ikke det? Jo. Fedt. Jamen, tak. Ja. Ah, skulle lige regne. Det er en prank. Nå. Der er skjult kamera. Jo, man. Lige meget. Hvad hedder det? Vi har aftalt 700, har vi ikke det? 750. Ja. Jeg vil gerne give dig 1000 kroner i stedet. Ja. Fordi at jeg synes, at... altså, jeg håber, du er okay med det. Ja. Altså, jeg synes, det er bare ren humor. Ja. Ren og skær humor. Er du okay med det? Fint nok. Jeg er sgu ikke glad. Er du sikker? Fuldstændig. Tusind tak, fordi du så med Shreds. Husk at like, subscribe. Og prøv at hvis du kunne tænke dig at komme op på skærmen, ligesom ham her. Så skriv en kommentar, Shabab. Prøv at høre, gå ind og subscribe til min OnlyFans. Den hedder HAABAFZ. 5 kroner om måneden. Ja, endnu en gang. Tak fordi du så med. Yalla, til vi ses. Tak til jer.